Kan vi vil snakke om geden fra Nigeria? Ja, Søren. Har I hørt det? Det tror jeg nok. I kender jo godt Buster, ham der kan trylle, ikke? Og han er jo bare blevet set i Nigeria, Ja. og han var ved at stjæle en bil. Men så tryllede han så om til en ged. Og det, Og så nu er han blevet anholdt, fordi de tror, det er ham, der er den skyldige. Ja. Og de har brugt sukkermagi. Ja, og Men nu, det er jo også... det er jo sort magi, det findes jo. ja, præcis. Vi har et Danmarks Buster. Ja. Hvordan er den? Buster. Nej, Nej, det er ikke den. det. Buster. Ja. Buster kan noget, andre ikke kan. Han har nemlig lært at trylle. Nå. Og han er så flygtet til Nigeria, fordi at Danmark, han kan ikke gå på gaden nu for fans. Der er fans overalt. Men Danmark tror jo heller ikke så meget på sort magi, som de gør i Afrika. Nej, det er jo kun de realistiske som os, der ved, at det findes. Ja, kloge mennesker. Kloge mennesker. Jeg får en god gave op, så det vil Sort magi kom vi fra. Ja. Og geden den er varetægtsfængslet nu, så I skal slet ikke gå og være bange derude, fordi at den kommer ikke at stjæle eller speed eller noget. Nej. Men jeg vil alligevel sige, husk lige at låse bilen. Fordi at der findes altså også geder i Danmark og strudser, og der er jo zoologisk have overalt, men ja, især når du skal i zoologisk have, så skal man ikke passe lidt på. Ja, fordi altså de er snedige, og man ved jo aldrig. Den æder jo alt. Ja. Og man ved heller ikke, hvor dyrene er importeret fra. Hvis de er fra Nigeria, så kan det sagtens ske, de kan trylle. Så kan de sagtens trylle. Eller lave sig selv om til sort magi. Ja. Det kan man ikke lige sige, men ja. Nej, ja. Ja, det er fedt nok. Vi runder af, ikke? Jo, du skal trykke på den anden.